Vi er på dag 2 her i Gilleleje, og det er bare sådan en helt almindelig indelæggerdag. Det er lidt grumset vejret, og Sascha og jeg, vi har besluttet for, at vi går en tur ud til fyret. Det skulle være en ret pæn tur derud, så, og vi har snakket om det i mange år. Så nu... Nu er det nu, ja. For en gang skyld bruger vi ikke kun Gilleleje som sådan en hurtig stopover. Vi bliver simpelthen liggende en dag for lige at nyde byen. Afsted med os. For os handler det ikke om at opleve verden, men om at opleve den verden, vi lever i. For selvom vejret godt kan være omskifteligt, står oplevelserne i kø, så snart du har sluppet for tøjningerne. Det her er På tur med Klan. Efter 2 dage, hvor at den bund og rundt bare har stået på at sejle og sejle, og så har det regnet og blæst, jamen så er det faktisk dejligt lige at komme væk fra båden og lige få bevæget benene lidt igen. Man kan godt blive sådan lidt, kan man sige, sat, når man har været meget på båden. Så det er dejligt lige at få strukket benene. Man kan i hvert fald sige det på den måde, at da jeg sidst stod under bruseren, der lige pludselig tænkte jeg, at det var da mærkeligt, at bruseren blev ved med at flytte sig. Og så viste det sig jo bare, at det var sådan set bare mig, der stod og var i gang med at korrigere for bølger på båden. Så det er sådan lidt en god måde at sige på, at så skal man lige have lidt jord under futterne, så man lige igen begynder at stå stille igen. For nogle års tid siden sejlede en natsejlads fra Læsø og så ned til Øresund. Jamen da månen gik ned, der var det så lige pludselig kun Kullen Fyr og Nakkehoved Fyr og en periode også Sjællands Odde, jeg ligesom kunne følge med på. Så det var faktisk på grund af lyset i den der, jeg var sikker på, at jeg ikke mistede kursen om natten. Her ombord på Klan har vi jo det her selvslående fuggesystem. Som vi er faktisk ret glade for. Det gør sejladsen ret nemt, og det fungerer ved, at der kommer et skyde op fra masten af, så kører det ud til fuggen og retur igen. Og så er der noget udveksling på den måde. Problemet med det er bare, og jeg har ikke fundet ud af, hvordan jeg kan løse det endnu, det er, at selvom der er en svivl på oppe i fuggen, jamen så kører den simpelthen, og den bliver simpelthen tvundet. Og det kan ikke rette sig selv ud igen. Jeg tror, det sker, når man strammer det hjem på hen over spillet, ikke? Jamen, så får det sådan et vrid, og så kan den simpelthen ikke rette sig selv ud igen, fordi det er jo et relativt kort stykke, den skal gøre det på. Og jeg havde egentlig regnet med, at jeg ville løse det ved at sætte en svivl op i fuggen, og så den sådan ligesom selv kunne rulle sig ud igen, men det gør den ikke. Den eneste måde, jeg kan løse det på, det er simpelthen ved at binde det helt af, og så kører det igennem, og så ligesom rette skydet op igen. Og så kan det holde nogle sejlaser. Men det er forholdsvis irriterende. Jeg har ingen anelse om, hvad andre gør. Om de har lige så store problemer, som jeg har. Jeg tror ikke, det har noget med ræbtypen at gøre. Eller typen af tovværk. Fordi vi har haft 2 forskellige typer tovværk på som skyde, og det var det samme problem begge gange. Oprindeligt var den kun kørt hernede fra og så ud til fuggen, altså i én gang. Og så gjorde den det selvfølgelig ikke, men jeg synes, så blev skydningen alt for hård at hive hjem. Altså, der var enormt smæk på. Så nu bliver jeg bare nødt til at lige rette det ud.
Vi var jo ude at sejle i noget relativt kraftig medvind med fuld store sejl, og jeg kunne godt se i løbet af dagen, at det var ligesom om, der var et lille hul, der var ved at udvikle sig. Og det er så blevet lidt større, faktisk. Altså, det er jo klart, at vi sejlede med et lille hul, ikke? Og så hen over dagen, det slider på det samme sted, og i kraftig vind, jamen, så bliver det større. Det er jo ikke noget, der er katastrofalt. Sejlet er forholdsvis nyttigt. Nu er det ikke sådan, at det eksploderer sejlet, men vi skal lige have sat noget tape på, fordi det her det er et slidsted, og det vil vi få problemer med sidenhen. Så det får vi lige repareret nu. Og den ligger sådan 8-10 meter i sekundet, og vi har forladt Gilleleje. Altså vi lå tre både, og så skulle vi lige mingleres ud imellem. Vi lå selvfølgelig i midten, men det gik egentlig ret fint. Man skulle lige være lidt hurtig. Nu sejler vi her langs det sidste stykke af nordkysten. Vi sejler, man kan sejle ret tæt på faktisk. Så man lige kan se fyrene her. Og så regner vi med, når vi runder Hornbæk, så går vi lidt mere i læ på bølgerne. Vi har kun et fuck op i dag. Simpelthen fordi, at der er ingen grund til at sætte mere sejl, og der kommer nogle ret kraftige stød. Kursen den er sat mod Rå. De næste par dage kommer der en del vind, og så skulle vi lige finde et sted, hvor vi godt kunne tænke os at være. Og så tænker vi, at vi prøver Rå. Der har vi jo været før, men ikke i så mange dage. Nu ser vi, hvordan det er, om vi kan overhovedet finde en plads. Forhåbentlig er Rå lidt mere i læ. Det skulle den i hvert fald være ifølge vejrmeldingen. Så nærmer vi os så småt Helsingør, som jo nok må siges at være det mest trafikerede område i hele Danmark. Ja, måske faktisk også et i hvert fald mere trafikerede område i hele verden. En hel masse både, der mødes på et rigtig småt, et rigtig småt område. Både der sejler færger, der sejler på tværs. Skib, der sejler ned. Forbudsområder og sådan noget. Man skal lige holde tungen lige i munden. Altså, det er gået alle de andre gange, så må det ikke også det går den her gang. Nogle gange så er det især de der færger, vi lige skal holde lidt tilbage for. Men nu ser vi. Nu har vi jo sejlet op, så er vi lidt mere begrænset i, hvad vi kan gøre. Altså, selvom man siger, at lyst viger for brød, ikke, så er der jo stadigvæk. Det er jo ikke nogen regel. Det er altså dem, der har motor på, der skal vige for dem med sejl. Så vi skal bare... Vi tager hensyn, men... Der skal der også en rimelighed i det. Der er bare altid masser af trafik heroppe, og jeg tager mig simpelthen ikke tiden til at filme, fordi jeg hjælper simpelthen Dennis med at holde øje med, hvad der kommer og ikke kommer. Her der havde vi to passerende, færger på tværs. Vi havde også lige en sundbus, der ville ud, og så havde vi også lige nogle sejlbåde omkring os, både i den ene og den anden retning. Så
jeg tager mig ikke tid til at filme. Altså, der er man bare på, fordi der er ikke plads, og der er mange forskellige hastigheder på de forskellige skibe, der er omkring os. Er kommet til Rå Marina, og det har vi gjort, fordi at de næste tre dage, der kommer der til at blæse rigtig, rigtig meget. Vi var her engang i en påskeferie for nogle år siden, og der var det jo noget koldere, og alting var lukket, og så sagde vi, at vi vil tilbage, når at vejret bliver godt, og tingene åbner op. Håbet er jo, når man kommer til Rå Marina, det er, at man kan komme til at ligge inde i åen. Der er nogle få pladser. Men vi kunne godt se, at da vi kom, at der var allerede fuldstændig proppet. Så vi sejlede ind i lystbådehavnen, og efter en lidt dramatisk, lidt frem og tilbage, jamen, så lykkedes det os at komme på plads og finde et ret godt sted, hvor vi kan ligge de næste tre dage. Ja, det overrasker nok ikke nogen. Det er vores anden sidste dag på sommerferien, og endnu en gang, så har vi en af de her hissige regnbyger. Så nu er det mere rutine, end det er sådan et vådt indslag i vores ferie. Jeg tror, at de her regnbyger, de kommer jo og går hele tiden, og det er det jo gjort de sidste tre uger. Så det er rigtigt, som Sasse siger, man vender sig jo faktisk til det, og så kryber man lige læg, ikke? Og så regner det rigtig, rigtig meget i... Ja, hvad er det? 10 minutter og en halv time, og så klarer det lidt op igen bagefter. De her regnvejrsdage, eller blæsedage med små regnbyer, der kan det altså godt være svært at tage initiativ til at holde sig selv i gang. Det bliver nemt noget med at bare sidde nede om læ, og så sidde og dovne. Så man skal ligesom hive sig selv lidt op i kraven, og så komme ud af døren. Jeg kan også godt lide at selv sidde dernede og bare dovne. Men det er nu dejligt, når man kommer afsted. Til jer, der godt kan lide lidt tal. Vi har været ude at sejle i 22 døgn. I de 22 døgn, der har vi kun ligget i havn i 13 af døgnene. Og de 13 døgn, vi har ligget i havn, der er 7 af dem, det har faktisk været i frihavn. Det vil sige, at de resterende dage har vi ligget for anker. Og det har været utrolig billigt for os i år på grund af frihavn, og fordi vi har ligget så meget ved anker. Vi har faktisk brugt under 1700 kroner i alt på at ligge i havn. Og det er inklusiv el. Så man kan godt gøre det billigt i Danmark, hvis det er det, man ønsker. Til gengæld, så synes jeg også, at hvis man så finder en havn, man kan lide, jamen så kan man ikke have det dårligt med, at det koster penge, fordi det koster penge. Og hvis jeg så bare hører om, hvad folk inde i campingsverdenen de gør, og dem, der bor på hotel, de betaler, er du ved mig, det er billigt at være løssejler på det punkt. Det er blevet sommer. Fuldstændig vindstille, vågner op til høj sol, der skulle blive over 20 grader i dag, så det skal bare udnyttes. Meteorologerne, de har så sagt, nyd det, det er kun i dag, det kommer. Og det gør vi. Vi tager ned mod København til Svanemøllebugten, hvor vi dropper ankeret, og så har vi tænkt os at prøve at ligge der i nat og se, om det kan lade sig gøre. Det skulle det kunne. Dagen i dag er jo i skærende kontrast til, hvad vi har oplevet herinde. Som man jo nok kan se, så har vi voldfortøjet båden. Og det var simpelthen nødvendigt, fordi at vi lå simpelthen og huggede herinde i fortøjningen for et par dage siden. Og så i dag, der virker det helt overdrevet, at vi har blandt andet tre forfortøjninger i styrbords side. Men det var simpelthen nødvendigt. Så voldsomt var det. Nu skal vi have rigget alt det af. Og så må vi se, om vi kan komme afsted.
så blev vi færdige med Rå Havn. Det er en frihavn, og vi lå herinde i 3 dage, og det er det maksimale, man kan ligge sådan i træk i en frihavn. Det har, grunden til, at vi sejlede herinde, det var jo, at der kom de her dårlig vejr. Og vi kunne ikke rigtig finde ud af, hvor vi ville være henne. Vi har jo næsten besøgt alle steder i Øresund. Og så synes vi måske, at Rå havde vi ikke besøgt ret meget. Så tog vi herind og fik nogle gode dage. Herinde der havde vi mulighed for at shoppe, men også for at gå nogle ture. Og så gjorde det egentlig ikke så meget, at vi lå herinde så mange dage. Nu går turen sydover. Ned igennem Øresund i flot vejr. Ingen vind overhovedet. Det er i hvert fald meget begrænset, hvad vind der er. Og kursen den er lagt ned mod Svanemøllen Bugt, hvor vi vil prøve at ligge på anker. Så vil vi have en dejlig dag, hvor vi vil nyde det her sommervejr, der lige er i dag. Og så sejler vi hjem i morgen, hvor regnen kommer tilbage. Vi er på vej mod Svanemøllen Bugten for at ligge for anker. Og når man skal ligge for anker, så skal man jo gerne finde en lækker ankerplads. Og det handler i høj grad om vind og vejr og få en rolig nat uden for mange dønninger, uden for meget vind på vej mod land. Eller på landsvind. Jeg bruger den app, der hedder Navili. Der skal nok lige komme et link. Og den har jeg på min telefon. Og den viser i bund og grund de ankerpladser, som er i nærheden af der, hvor jeg er. Og så kan man gå ind og se, hvordan er de beskyttet i forhold til den aktuelle vind. Og så kan man selvfølgelig også lure, hvordan vinden den bliver senere hen. Og det er sådan en gratis app, som der kommer flere og flere brugere af. Og derfor kommer der også flere og flere ankerpladser. Steder, hvor man ikke lige selv havde regnet med, at man kunne ligge for anker. Men der kommer der lige pludselig sådan et mærke, nogen der siger, jamen ved du hvad, her er et ret godt spot, som er beskyttet sådan her, og bundforholdene er sådan og sådan her. Så den vil jeg godt anbefale. Navili, og den er gratis. Det er måske ikke ligefrem den mest traditionelle ankerplads, vi har været på her. Vi ligger jo i bund og grund stort set inde midt i København. Eller næsten inde midt i København. Men vi ligger forholdsvis beskyttet. Altså, selvom vi ligger herinde, så er det ikke for, at der er sådan vanvittigt meget larm. Vi kan høre nogen, der bader. De er så ved at gå hjem nu, fordi de er lige kort vej blevet overskyet. Men der er ingen vejstøj. Så er der noget fra, hvad hedder det, byggepladserne herude. Der er jo, de bygger jo meget herude omkring Svanemøllen. Men ellers er det faktisk ikke så slemt. Ja, altså, jeg kan selvfølgelig bedre lide at ligge ind i det, der ligner nærmest en skovsø, ikke? Hvor man er omgivet af træer. Ikke? Men jeg synes, det er sjovt at prøve det her. Og så er det helt perfekt i forhold til vores tur hjemad. Jeg skal lige have lidt, jeg skal lige forfriske mig selv lidt. Det er meget varmere end end på land. Det var helt mærkeligt. Nej, meget varmere end det var de andre steder, jeg har. Er det ikke dig? Nej, jeg er sammen med dig. Det er forfriskende. Vi kan også godt tage en runde mere. Nej. Så er vi så småt ved at gøre os klar til at sejle her fra ankerpladsen. Og vi havde jo faktisk en helt fantastisk nat. Der blev fuldstændig stille herinde i Ankerbugten. Altså vinden den døde helt ud. Og så en af de ting, der overraskede mig, det var, at der var ingen vejstøj overhovedet, man kunne høre. Ingenting. Vi kunne selvfølgelig se lysene ind over byen. Det så egentlig ret flot ud. Men ellers var der fuldstændig
kom stille. Nu er det blevet morgen, og så er det ikke vejstøjen, vi kan høre nu, men altså, de er jo i gang med at bygge herude ved Svanemøllen, så der er ingen tvivl om, at det kan vi godt høre nu. Altså ikke sådan, at det larmer mindre, end det du gør inde i en havn, men jeg er godt nok overrasket over, hvor stille det var. Det var det sidste afsnit af På tur med Klan denne sæson. Efteråret bød på flere små ture, men de var alle præget af dårligt vejr, så vi fik faktisk ikke filmet noget. Vi er tilbage igen med nye afsnit i januar 2025. Indtil da kan I følge os på Facebook og Instagram, hvor vi løbende lægger ting op. Vi ses på vandet, og husk, eventyret begynder lige på den anden side af havnemolen.